Ja, det her det er så Hygum Hjemstavns Gård, en selvejende institution her i Sønder Hygum. Vi har en bestyrelse, og vores formålsparagraf det er at vise historien med landbrug, med landhusholdning og så videre i perioden fra ca. 1850-60 til 1960. Og vi har mange forskellige aktiviteter her, og mange forskellige håndværk. Der er tømmer, der er snedker, der er smede. Vi har bagerrør. Og så har vi husholdning i den gamle gård. Den gamle kultur, hvad vi laver, det er små smagsprøver. Og så har vi arrangementer flere gange om året. Det første arrangement, vi har, det er her i maj, hvor vi har historisk dyrskue, som vi har i dag, hvor vi viser de gamle danske dyreracer. Både heste, køer, græ, grise, får, gede, hunde. Og vores næste arrangement der, så har vi så i juli morgen, hvor vi har det, vi kalder landsbyen i arbejde og fest, hvor vi langer mange forskellige aktiviteter, både med landhusholdning og med landbrug og med alt, hvad det vedhører landbrug og håndværk.